Karlby kirke, den er bygget af bryozoalkalk, eller i dagligtale limsten. Og stenene stammer ned fra enten Karlby klint eller sangstrup klint. Sangstrup klint, den er 17 meter høj, og den strækker sig over et par kilometer. Øverst oppe over kalken, der ligger der et ganske tyndt lag moræne fra den seneste istid. Det stammer fra nordøst fremstødet, og der var ikke meget moræne tilbage, og derfor ligger der blot et ganske lille lag omkring 20.000 år gammel. Den er 12 meter høj, og den strækker sig over cirka en kilometer. Den ligger lidt nord for Sangstrup.